grund af Geminoid.dk, og det er min fornøjelse at kunne byde jer velkommen til The Android Society. Et samfund, hvor mennesker og robotter lever, arbejder og leger med hinanden. Godmorgen. Igennem de sidste 10 år har vi set en helt fantastisk udvikling inden for stort set alle områder af robotikken. Det er gået virkelig, virkelig stærkt. Det forventer vi også, fordi vi ved, at vores teknologier ofte vokser eksponentielt. Det er sådan lidt vanskelige ord at have med at gøre, bortset fra alle jer matematiklærere selvfølgelig. Ja. Men det er meget nemt at forstå, hvis man tænker om det på den her måde. Prøv at forestille dig, hvordan vores teknologier så ud for 10 år siden. Tænk på den telefon, du havde for 10 år siden. Ja. Og så forestil dig, at den udvikling, der er sket i løbet af de der 10 år, den fordobles. Ikke i løbet af 10 år, men i løbet af 10 måneder. Okay? Og så gentager vi det. Så det vi startede med, og den der fordobling, der tog de 10 måneder, den fordobler vi så igen på kort tid. Og så er det nemt at se, at tingene vokser meget, meget stærkt. Og det er egentlig det, som eksponentiel vækst betyder. Og i vores teknologiverden, der er det sådan, at ganske mange ting opfører sig på den måde. Vi kender det fra vores computere, som bliver billigere, som bliver mindre, som bliver hurtigere. Men det gælder altså også på mange af de her udviklingsmæssige ting. Og det har jo blandt andet betydet, at vi nu faktisk er meget tæt på den situation, hvor vi kan bygge maskiner, der ligner os vældig meget, og som måske endda også opfører sig i en vis udstrækning, ligesom os, de her menneskemaskiner. Der er det sjove ved robotter, at dem forstår man indfra og ud. I modsætning til os selv, vi forstår os selv sådan igennem livet den anden retning, nemlig udefra og ind, synker længere og længere ind og forstår mere og mere af os selv. Men med robotterne er det anderledes. Der er bevægelsen indefra og ud. Og selvom jeg jo arbejder på et universitet til daglig og er vant til det, vi kalder work in progress, så må jeg sige, at produktionen af den her robot, den satte mig også lidt under pres på den måde. For jeg sad gang på gang og tænkte, at vide om det her overhovedet kan gå godt. De fleste vil anerkende, at der er en lille bit smule skræmmende over det der. Og jeg ved ikke, om det her bliver meget bedre. Det er fru Okada, som er den japanske designer, som havde til ansvar at lave hovedet. Og hun har fingrene inde i tingene, kan man sige. Og så ender vi altså med noget som det her. Og i dag vil jeg fortælle en lille smule om vores forskning inden for det her område, og en lille smule om, hvad vi kan forvente at se i løbet af de næste år. I laboratoriet derhjemme i Aalborg, der arbejder vi primært på 2 måder med de her teknologier, og særligt med My Flexible Friend, som sidder herovre og hygger sig. Vi har han har sit eget kontor, det er det der. Det er større end mit kontor, det er jeg faktisk lidt sur over, men det er altså sådan. Og en af grundene til det er, at det er indrettet som et observationslaboratorium. Så der er kameraer over det hele, og mikrofoner på bordene osv. Og inde bagved, der har vi et sådan backstage-område, hvorfra man kan styre alting. Og det er også der, vi kan sidde og optage video i mange spor på én gang, og analysere på interaktionen, der forekommer. Fordi i det her projekt har vi primært været optaget ikke så meget af det indre, det tekniske, men af det, der foregår foran robotterne. Og det grundlæggende spørgsmål har været, hvordan kan vi få kommunikationen til at fungere over tid, hvis mindst den ene part er en robot? Det er det, vi leger med. Og det har vi så gjort med en række forskellige forsøg, blandt andet her, hvor vi havde den sjove idé, at en tidlig morgen, en efterårsmorgen, hvor et par hundrede studerende kom til forelæsning, så var det ikke mig, der var i lokalet, men det var robotten. Og det havde vi så sat op på den måde, at jeg sad faktisk på mit kontor i den anden ende af bygningen, og der var mine slides på væggen, ligesom nu, og min stemme i højtaleren også, ligesom nu. Men min kropslige tilstedeværelse i lokalet, det var maskinen. Der var jo så også sat kameraer op og sådan nogle ting, så jeg kunne orientere mig i lokalet og
bede ham i den blå skjorte nede bagved om at slukke for Facebook nu. Og tage spørgsmål og den der slags ting. Der var flere ting, der overraskede os ved det her eksperiment. Et af dem var, at der faktisk var ret mange af vores studerende, der ikke opdagede, at det var en robot før i pausen. Ja. Det var egentlig ikke meningen, hvis vi har ikke sat det op, fordi vi gerne ville snyde folk. Det var ikke formålet. Hvis det kom bag på os. Fordi, jeg mener, man kan godt se, ikke? Og jeg kan love for, at det har afstedkommet rigtig mange sjove kommentarer om universitetslærer i Aalborg. Og det har afstedkommet lige så mange sjove kommentarer om kvaliteten af studerende i Aalborg. Nu tror jeg faktisk ikke, at hverken vores lærere eller vores studerende er dummere end gennemsnittet. Det er der ikke ret meget, der tyder på. Jeg tror, der er noget andet på spil. Og det er, at det lykkedes for os at gøre, det var at skabe en situation, som var ægte og som handlede om noget. Og derfor så accepterer vi, at det er det, der foregår i dag. Der var selvfølgelig også nogen, der sad lidt tættere på, som meget hurtigt opdagede, hvad der var på færde, og nogle af dem blev også lidt irriteret. Det skal jeg være ærlig at sige. En anden ting, der kom bag på os, det var, at det ikke bare var de bagerste rækker, der havde svært ved at afkode, at det faktisk var en robot. Det var faktisk sådan midt i salen. Og det strider jo imod alle vores pædagogiske idéer om, hvordan folk de placerer sig i et lokale som det her. Der er det jo sådan, at de her drenge, who went to college but not for knowledge, de sætter sig ned bag i, fordi så kan man hurtigt komme ud af nødudgangene, hvis der nu skulle være en eller anden situation, der skulle opstå, ikke? Hvorimod de flinke piger, der tager tusindvis af notater og altid udfylder evalueringsskemaerne, de sidder her. Ja, det kan man jo også se. Så hvis man gerne vil være lærer på universitetet og have virkelig gode evalueringer, så skal man bare smile rigtig meget til de første 3 rækker. Det virker altid. Ja. Og måske ikke så sjovt i det lange løb, fordi det er jo særligt dem i midten og også i den bagerste tredjedel, som virkelig har brug for det, der bliver sagt. Ikke? Noget af det, vi så også gør, det er, at vi arbejder meget detaljeret med for eksempel ansigter. Vi arbejder meget med ansigter. Og det her er fra et forsøg, hvor en af mine assistenter havde den behagelige opgave at sætte mig i forskellige situationer, hvor jeg sådan kom ud i nogle følelsesmæssige ekstremer. Så han skulle gøre mig meget glad. Det var han ikke så god til. Så skulle han også gøre mig meget vred. Det virkede faktisk meget bedre. Han faldt simpelthen naturligt. Så vi tog de der ansigtsudtryk fra mig i de her situationer, og så overførte vi dem til robotten. Og tog billeder af det, lagde det på nettet, og folk kunne så vurdere, hvad det var for nogle følelsesmæssige udtryk, det var lykkedes os at kommunikere. Og i det her tilfælde, der har vi så sat robotten bag noget andet software, der afkoder hans ansigt. Det er sådan en måde at teste det på, og så kommer der sådan nogle grafer ud, som siger noget om, hvilke indikatorer for glæde, eller vrede, eller afsky, eller hvad det nu er, der kommer på robottens ansigt. Vi gør også noget andet, det er faktisk gjort meget i 2-3 år nu, og det er, at vi har en del af de her demonstrationer. Og det giver os mulighed for at lave nogle ting, som vi ellers ikke gør så meget. For eksempel har vi, fordi jeg ikke vil, aldrig haft forsøg i laboratorierne, der involverer børn. Det er nemlig meget besværligt, så skal man have samtykkeerklæringer fra forældrene, og der er alt muligt andet, og tisser i hjørnerne. Det gider jeg ikke. Så det gør vi ikke. Men ofte, når vi laver de her demonstrationer, så tager folk jo deres børn med, og det har vi så lært rigtig meget af. Prøv en gang kigge på det her billede. Se den lille fyr herovre. Yes, det er fremtidens robotforsker, jeg glæder mig meget til, at han bliver lidt større. Så skal vi nok finde et lille hjørne og et skrivebord til ham. Det, man ikke kan se på det her billede, det er, at for nogle få sekunder før det her, der var billedet et helt andet. Fordi robotten, som sidder herovre, har vi lige nu, nemlig der, slukket for alle de automatiske funktioner. Det betyder, at vi kan bruge hver enkelt motor, den kan vi så manipulere for sig selv en af gangen. Og det synes han er virkelig sjovt. Fordi nu det er en action man. I got it. Nu ved jeg, hvad der foregår. Så han er helt op at køre. Men prøv så lige en gang at se teenagerne der. Dyb bekymring. Det går ikke, det der. Det, man jo heller ikke kan se på det her billede, er, at få sekunder inden det der var billedet helt præcis det modsatte. Der var pigerne nemlig rigtig glade, fordi der havde vi gjort noget andet med robotten. Og den lille fyr herovre forstod slet ikke, hvad der foregik, og krympede sig helt sammen i sig selv. Og så var der jo
Så er der jo det voksne segment derovre. Ja, vi kan klare det hele. Ja, det er svært at ryste dem. Det her fænomen har vi forsøgt at finde ud af, hvad det egentlig betyder. Og den model, vi har kommet med, jeg skal nok gøre det lidt hurtigt, vi er ikke alt for tungt teoretisk, men den model, vi arbejder med, ser sådan her ud. Og den betyder, at når vi afkoder tilstedeværelse hos andre, så sker der det, når man møder robotter af den her type, at man skal ligesom navigere imellem to billeder inde i hovedet. På den ene side, så er der den her menneskelige tilstedeværelse, som er ret høj, og som er svær at komme udenom. Og på den anden side, så ved vi godt, de fleste af os i hvert fald, at det her er en maskine, og at det i virkeligheden er en kunstig frembragt ting. Det er en robot. Vores gæt er, at man reagerer hverken på det ene eller på det andet. Men det man gør, det er, at man inde i hovedet blander de her to ting sammen til et nyt billede, jeg kalder for blended presence. Og det er så det, man forholder sig til. Og afhængig af, hvor gammel man er, afhængig af, hvilket køn man har, og afhængig af, hvilken situation det er i, man er i, og robotten er i, så kan man så gå til det her fra den ene side eller fra den anden side. Og vi er nu der i vores forskning, hvor vi ved hjælp af nogle meget simple knep med robotten, kan flytte folk på tværs af den der skala, så man kan gøre nogen glade, og så kan man bagefter gøre nogle andre glade. Det er meget, meget vanskeligt, ligesom i livet af almindelighed, at gøre alle glade på en gang. Sådan er det. Ja, altså der er jo også nogle vanskeligheder forbundet med det. I dag kunne vi jo heldigvis nøjes med at tage bilen, men vi har nogle gange siddet i den der situation også. Og det er ikke helt uproblematisk. Det hele ville være så meget lettere, hvis jeg bare kunne få en almindelig billet. Men det kan du ikke, min ven. Du kan ikke få en almindelig billet, fordi du har ikke noget pas, og du kan ikke få noget pas, fordi du har ikke noget personnummer. Så derfor så må du rejse som kabinebagage med efternavnet Cello. Og så skal man igennem det der, og det er jo ikke sådan en værdig måde at rejse på, ven? Men nu er det måske er vi også bare på et tidspunkt i verdensudviklingen, hvor det med værdige rejsemåder ligesom er passé. For man skal altså ind igennem den der odd-size-scanner sammen med golfkøller og jagtrifler og barnevogne og hvad i alverden folk nu ellers skal slæbe med sig, når de skal ud og rejse. Det er vi nødt til at have løst det her problem. Fordi det kan sagtens tænkes, at vi inden for en overskuelig fremtid netop er i den situation, at mange af os har brug for at rejse med vores personlige Android ved siden af. Så er der også et andet problem, og det er det der, at ligegyldigt hvor det er henne, så pludselig så står hele crewet rundt omkring med deres mobiltelefoner. Og jeg sidder og tænker, jeg ved, om det egentlig flyver, det her fly. Men nu er det så heldigt, kan man sige, at den udvikling, vi har set inden for robotteknologien, strækker sig jo langt ud over bare sådan enkelte maskiner. For eksempel er der en gruppe af teknologier, som er meget, meget anvendelige i vores transportsektor. Og vi er i Europa få år fra en situation, hvor vi har passagerfly, som er ubemandede. Ja. Så det er altså en robot, der flyver maskinen, og så har kaptajnen tid til det der. Det er jo sådan set vældig godt. Noget andet, vi har gjort, det er, at vi har leget en hel del med sådan nogle hverdagsscenarier. Her kommer lidt et par stykker af dem. Det kan faktisk godt være inden for en overskuelig fremtid igen, at når du skal til jobsamtale næste gang, så sidder der en robot på den anden side af bordet. Eller at det bliver hverdag at se, ligesom man sidder med sin lille fine Mac i dag på en café, at man så har taget sin robot med, fordi det er ham, der fungerer som generelt interface til alt muligt andet tingeltangel, som vi har. Eller at ham, der er på vej til et møde, han er allerede lidt for sent på den, og ham der, som er den eneste, der kigger ind i kameraet, han sidder og venter på en anden bus, fordi han skal over i skolen og hente familiens yngste. Det er nemlig hans job at sørge for, at barnet kommer hjem fra skole i god ro og orden igennem trafikken. Det kan også være, at man har et par fyre som dem her, der sidder og udklækker nogle planer af en eller anden art, og så tager de afsted ned på gaden igen, og tager hver deres vej, og den ene af dem, og det skulle så være robotten, rejser måske over på den anden side af jordkloden, holder en tale, som tæt der sidste år, og tager hjem igen og aflægger rapport. Og hvis nu jeg siger, at de her scenarier faktisk er realistiske inden for en periode på 10 år. Ja. Altså, der er jo stadigvæk det der problem, at man skal slukke alle elektronisk udstyr under start og landing og sådan noget. Jeg ved ikke rigtig, hvordan vi kommer ud i det. Men altså, der må være nogle løsninger på det. Håber jeg. Ja.
Jeg har lovet at provokere jer en lille bit smule. Det ved jeg egentlig ikke. Det ligger jo ikke sådan i min natur at gøre det, kan man sige. Men hvis nu de her forudsigelser af en eller anden art bare er, skal vi sige, tilnærmelsesvis rigtige, så står vi altså nu på kanten af en ny type af samfund, hvor robotter og mennesker lever sammen, arbejder sammen, og det er en helt naturlig del, ikke kun på produktionsgulvet, men i bestyrelseslokalerne, i lærerværelset, i klasselokalerne, på biblioteket, på vejhjørner, i caféer, alle mulige steder. Og det betyder, at vi er nødt til at tænke over, hvordan skal de her domestic robots, eller service-robotter, hvordan skal de behandles, og hvad betyder det for den måde, som vi behandler dem på og hinanden på. Nogle af mine knap så kvikke kolleger har foreslået, at man kunne jo bruge sådan nogen som dem her til anger management. Ja. Så i stedet for at fyre medarbejderne, så kan man sige, tæve lidt på robotten. Eller der er jo altid den der dreng nede i børnehaven, der bider de andre. Det er ikke godt. Det er ikke godt. Giv ham en robot, så kan han bide den og lade ungerne være i fred. Så hvis man nu kigger på det her kun som teknologi, og spørger, hvad er det her for noget? Ja, så er der jo sådan set ikke noget problem i det. Det er da meget bedre, at man tæver løs på en eller anden dukke ting, end at man går rundt og er ubehagelig over for hinanden. Ikke? Men hvis man nu på den anden side siger, lad os ikke kun tænke over den etik, der udvikles her. Lad os ikke kun tænke over, hvad det er for en ting, men lad os også tænke over, hvad den gør ved os. Altså, betyder det noget for den måde, vi agerer på? Så er spørgsmålet pludselig et helt andet. Den her lille søde parvesæl, for eksempel, man har på en 300 af på plejehjem i Danmark. Hvis man slår den hårdt i nakken, så siger den, sådan en forsvarsmekanisme. Den burde sige det samme, når den bliver puttet i bad. Det er der noget, mange der gør, fordi det er jo en sæl, den skal selvfølgelig have noget, den skal jo svømme. Det er ikke så godt, elektronik og sådan noget. Men hvis man har sådan en dims, der er designet til at skrige på samme måde som et dyr eller et menneske, der bliver udsat for hårdhændet behandling, så gør det jo også noget ved den, der udfører handlingen. Så der er rigtig mange af de her etiske spørgsmål, som man altså ikke kan komme udenom, hvis man bevæger sig ind i det her felt. Vi er nødt til at udvikle nye kommunikationsmodeller. Vi er nødt til at udvikle nye etiske modeller, der tager de her ting med ind i beregningerne. Min forudsigelse vil være, at næste generation af børn vil vokse op i et miljø, hvor det er lige så naturligt at blive hentet af en robot i skolen og lave lektier sammen med en, som det er at bruge en telefon eller en iPad i dag. Og det vil være helt naturligt for dem. No questions asked. Igennem alt det her, der har min hovedtanke, min hovedtese, den har været det her. Du skal blive ved med at være menneske. Du skal forblive menneske, der hvor det virkelig betyder noget. Og med det der mener jeg egentlig, at man skal anerkende, at vi er mennesker på godt og ondt. Og man skal holde fast i de mange, mange gode ting, der er at sige om mennesker. Så vi ikke bare behandler hinanden som maskiner og systemer. Det er vi altså rigtig gode til. For så kommer alle de der folk med deres regneark. Og så passer det hele sammen. Der er flere og flere mennesker, det er ikke mere tænkt over. Flere og flere mennesker opfører sig, som om de er maskiner. Flere og flere organisationer opfører sig, som om de er maskiner. Og vi har ligesom det som et ideal. Det fungerer. Det er godt. Og hvis den der udvikling sker på bekostning af vores menneskelighed, så er der noget fuldstændig afgørende galt. Stay human where it really matters. Tak for jeres opmærksomhed. Der kan tages billeder i pausen.